næsten sejlet over Golf Paradiso. Det stormer eller noget. Det er simpelthen bare det, der ligner en motorvej med både, der skal tilbage til Genua, fordi vi har været her i det her område. Så er der bare at holde på hat og briller. En jul, så var det faktisk mig, der vandt puslespillet. Og i løbet af juledagen, så blev det selvfølgelig lagt. Og så var det bare sådan et smukt motiv. Og så viste det sig på bagsiden af kassen, så stod der, at det var Portofino. Og gæt en gang. Ja, det er rigtigt. Det her, det er Portofino. Det må være som at sejle i Venedig, lidt det her samme stemning og fornemmelse med tætpakkelighed. Nej, jeg tror også, det er okay at vende rundt her. Ja, vi har set, hvad vi skal se. Det er også bunden. Vi konkurrerer lidt om pladsen her. I bestemt kvartal. Vi har ligget og ventet på en tordenby skulle passere, og det er den næsten gjort nu. Håber vi. Så går vi ned til en lidt anden havn. Her har vi så en af Cinque Terre-byerne, og op bagved, der ligger der simpelthen bare et hav af vinmarker. Så dukker den næste af Cinque Terre'erne frem. Man kan faktisk se inden lidt lavt hængende, der er sådan et gangsystem og hængebroer imellem inde ved slugterne. Så den tredje af Cinque Terre'erne. Så hernede for enden, der dukker La Spezia op. Igennem et snævert løb. Og der er ikke sat nogen mærker op, eller der står nogle gule, som vi ikke helt har styr på. Men man må gå ud fra, at der er ingen mærker, altså, fordi man kan være der. Man skal bare lægge sig i midten, det gør de andre i hvert fald. Det er ikke sjovt at gå ind i Hollandsvind her. Nej. Det kan godt undvære. Det er så havnen, vi skal ind og have en plads i. Det er jo ikke ligefrem, fordi den er kæmpestor, men der ser ud som om, der er masser af pladser. Så er vi ankommet i den yderste del af La Spezia, en lille havn. Det er godt nok varmt i dag. Så vi skal lige finde ud af at komme fra bord. Det er faktisk lidt langt. Og vi har kun sådan en halvvakkel våbenbræt. Vi kan se, hvor båden ligger derovre. Og lige til venstre for os, der ligger der en svensk båd med 6 unge svenskere. Nå for pokker da. Nu tror jeg, at havnen bliver fuld. Hold nu fest da. Så siger vi farvel til Porto Venere. Og det her, det har vi altså lovet hinanden, og her vender vi tilbage. Vi har fået en vejrudsigt, der siger, at det skulle blæse lidt mere her i dag. Men det blev så fra land. Derfor skulle der ikke stå noget særligt sø. Så vi går fra Marina di Pisa til Cesena. Og havde vel en okay tid i Pisa, eller en okay dag i Pisa. Bortset fra, at jeg blev bestjålet. Lort. Ja. I dag har vi så sejlet fra Cesena. Og ville egentlig have taget til Elba, men
De har løbet temmelig kraftig vind her lidt op ad dagen, så i stedet for så tog vi bare en lidt kortere tur ind til Vicenzo. Så vi landede lige midt i et kapsejladsfelt. Starten er lige gået for alle dem med røde prikker i sejlet. Vi blev i Vicenzo en enkelt dag og sejlede derfra over til Elba. Vi er kommet til Porto Azzurro og har haft en pragtfuld sejlads i dag med agten for tværs med 5-6 meter vind. Vi kom herind i havnen, så stod der nogle ordentlige havneruller. Men det lykkedes os at komme ind, og det her sted det ser altså rigtig alvorligt fedt ud. Stesso rinvio, ancora con i francesi con le mani. Blev i Porto Azzurro et par dage. Det kunne vi være blevet rigtig længe, men vi skulle videre. Det er meget specielt. Man kan faktisk se flere steder, de har jernmalmudvinding eller har haft. Fordi det er sådan set bare blevet efterladt med rustne huse og vogn og hvad ved jeg. Men nu er vi i hvert fald på vej ind her. Porto Campi. Og Porto, det er i virkeligheden en bugt, hvor der er lagt en bro ud, og så ellers er der opankringssteder. Så det er vi lidt spændt på at se, hvordan det kommer at gå. Og vi sejlede med sol og blå himmel, og så tyknede det lidt til. Og så pludselig, så blev det lidt mørkt. Men nu er det altså drevet derud over havet. Så jeg tænker, vi forhåbentlig når vi at få lov at komme i havn uden alt muligt unødig havnerullevind. Så siger vi farvel til vores første opankringsplads. Der skulle altid lidt grænseoverskridende at ligge ud til det åbne hav på den ene side, og så godt beskyttet til den anden. Men det gik fint. Vi fik også sovet lidt. Og mens vi ser Elba her i baggrunden, kan jeg fortælle, at vi lige netop har fået en besked fra Daniel og Emily, om at de har været til jordmor, og de skal have en lille pige. Wow! Vi ligger knap en times sejlads fra Bastia på Korsika. Og Bastia er fransk. Og vi befinder os også på fransk territorium nu. Så egentlig er det lidt forkert, at vi har et italiensk gæsteflag oppe. Så nærmer vi os Korsika fra østsiden af. Det her det er den sydlige spids ned imod Sardinien. Herinde der ligger byen, vi sigter på, hvor vores havn skal være. Det hedder Bastia. Og det er også her færgen fra Nice ligger til. Ordentlige klipper, der er bjerge der. Det højeste er 2.706 meter. Så er det farvel til Bastia Vieux Port, eller Gamle Havn, som det hedder på dansk. Det var en ganske hyggelig havn, men der var en forfærdelig larm. Nu går vi over til den nye marina, der hedder Portoga. Håber vi kan være lidt roligere, og der skal også være en badestrand. Og så hugger du! En aften spillede Danmark VM-kamp mod Kroatien. En lideligt spændende kamp. Jeg havde ikke den helt store interesse hos gæsterne på café. Nej. Wow. Ja! Wow! Så var stemningen straks lidt anderledes, når det var Frankrig, der spillede. Vi har fået noget nyt. Vi skal køre i tog tværs over
til øen Calvi. Det siges at være verdens smukkeste togrejse. Så nu må vi se, hvordan det ser ud her. Vi har kørt verdens smukkeste togtur, og den var faktisk virkelig flot. Og befinder os nu i Calvi. Og i Calvi, der skal vi ud og snakke med en bådbygger, som hvor vi kan have en pris på, hvad han skal have for at hive hæveren op og lade den stå på land her under Jeg synes godt, man lige kan sommeren. tilføje, at det var faktisk så tjekket. Så vi kom 11:30, og han holdt pause kl. 12 til 2. Ja. Bortset fra, at han altså var skrevet inden 11:30. Så var det ikke tjekket mere. Så nu er vi nødt til at sætte os her og lide i de her omgivelser med en frokost. Du er mere med? Ja. Så sidder vi her på torvet. 32 grader varme, og klokken den er 10:30 eller 10:15. Vi skal på bustur. Vi skal ud og sondere terrænet rundt om øen her. Den her gang, der skal vi bare lige over på den anden side af Kap Korta. Hvad hedder den nu, Karl? Jeg kan aldrig sige det. Kap Kors. Okay. Herinde i den hvide skjorte sidder vores buschauffør. Og herover holder bussen. Ja, så meget. Fine områder. At den ikke flyver fra dig. Nå. Vi er nede for at hente Daniel og Emily med færgen. Og vi har ikke kunne forstå, om de var med den ene eller den anden, der holder ham. Men det er de ikke. Men de er går vi stærkt ud fra, at denne her, som er på vej ind nu. Og her, Vincenten med nummer 2 bus, der kommer de. Og nu er vi på vej ned mod sydspidsen af øen, hvor vi skal være de næste dage. Og Karl sidder her og er tilfreds. Og vi venter på delfiner, der hopper og danser herude. De er ikke rigtig kommet endnu. Louis Seville.
Nu er vi ved at sige farvel til Daniel og Emily, som har været ombord i 6 dage. Og vi sidder her midt i hovedgaden og venter på bussen, der skal komme kl. 10 minutter over 6. Og holde lige her udenfor. Og holde lige her udenfor. What's that? This is Luba. Er det her nu at køre en tur? Det er så Heron, luftskibet. Ja, kan man kalde det. Der står luftkaptajnen. Nu er vi kommet på land og så tilbage til Danmark i resten af juli og hele august måned. Så kommer vi tilbage her til Port Taverna på Korsika i starten af september. Næsten lidt vemodigt. Hvad laver du her? Ja, jeg venter på en bus Nå, hvor til? til Bastia. Men den skulle have været her for 20 minutter siden. Den er ikke kommet endnu? Nej. Ged. Ja. Ja, det var godt nok sejt. Vi stod over en time og ventede i varmen på bussen, som så endelig om sider kom. Kæmpe stor færge, vi er ombord på. Og vi har lige sat os og fået vores morgenkomplet, som ser sådan lidt anderledes ud, end vi plejer at få på Heron. Ja. Vejrudsigten siger omkring en 8 meter i stødene, når vi skal over krydsningen. Jeg tror ikke, det var værd, at vi havde sejlet i sæt. Så nu får vi jo se, hvordan det ser ud, når vi kommer derud. Vi er ved at nærme os Nice. Vi skal have haft vores første crossing fra Korsika til fastlandet. Meget enkelt.